handle om i dag, nemlig det skal handle om fortolkning og forståelse. Hvordan forstår mennesket, og hvad er der for, hvad kan man sige om det overhovedet, at være et menneske er et forstående væsen? Hvad har der været af sådan principper for, hvorledes man forstår? Og for at illustrere det, så har jeg taget et meget kort Søren Ulrik Thomsen-digt med. Fra den digtsamling, der hedder Hjemfald fra 1991. Og det starter sådan her. En gang om dagen er ensomheden så stor, at man ikke kan stille noget op med. En gang om dagen er ensomheden så stor, at man ikke kan stille noget op med. Så hedder næste linje. Og en gang er lykken. Og jeg tror, at han mener, at en gang om dagen er lykken. Men se, det er som om, at den her sætning, den ændrer noget ved betydningen af de her to sætninger. Når jeg læser det første her, en gang om dagen er ensomheden så stor, at man ikke kan stille noget op, men så tænker jeg, puha, det var godt nok melodramatisk, eller det må være hårdt at være Søren Ulrik Thomsen. Så er det som om, man så kommer herned, og en gang er lykken, så ændrer det betydningen af det hele, at okay, så han er både ensom og lykkelig. Han er altså et menneske, der har humørsmænd, og ikke bare et depressivt menneske. Og en gang er lykken, og så hedder den sidste sætning. Og ind imellem må man se at få ordnet sine ting. Det synes jeg så endnu en gang kommer til at ændre på den første sætning. En gang om dagen er ensomheden så stor, at man ikke kan stille noget op med den, og en gang er lykken. Og indimellem må man så se og forordne sine ting. Det er som om, at det giver en anden klang til det her med, at ensomheden er så stor en gang om dagen, at indimellem må man så se og forordne sine ting. Det jeg prøver at sige her, det er, at der er et gammelt princip for forståelse, der siger, at forståelse foregår cirkulært. Og det kalder man den hermeneutiske cirkel, og det skal jeg nok sige noget mere om, hvad det betyder. Det er, at man må forstå delen på baggrund af helheden. Og man må forstå helheden på baggrunden af delene. Det er et gammelt cirkulært princip. Normalt så er vi samtidig i logik vant til at sige, at man må ikke slutte i cirkel. Man må ikke forudsætte det man slutter. Så at logik foregår lineært. Man siger, at alle mennesker er dødelige. Poul Nyrup er et menneske. Ergo er Poul Nyrup dødelig. Alle mennesker er dødelige, Poul Nyrup er et menneske. Ergo gælder det også for Poul Nyrup, at han er dødelig. Der er vi vant til, at det skal foregå lineært. Hvor det så den gamle hermeneutiske, det gamle princip her bygger på, det er, at man skal forstå delene ud fra helheden, og helheden ud fra delene. Så når man har læst det igennem, så forstår man bedre den første sætning, end da den stod alene. Hvorimod den sædvanlige logik kan sige, at sætningen kan forstås alene. Alle mennesker er dødelige. Det behøver vi ikke at have på en ny opblanding for at forstå den sætning. Men det her hermeneutiske princip siger, at når man har forstået, eller når man har været helheden igennem, så kan man bedre forstå delen. Så på en måde, til en start her, jeg vil sige, at det her det falder lidt i to afsnit, og den, som nogenlunde bliver adskilt af pausen, tror jeg. Det er, at det første handler simpelthen om forståelse. Hvordan skal man forstå? Det vil sige, det handler om forståelse som en metode. Mens noget af det, jeg vil tage lidt hul på i efterpausen, det bliver noget om, at hvad er et menneske for noget? Fordi man inden for noget, der hedder hermeneutik, har svaret på det spørgsmål, hvad er et menneske? Ved at sige, et menneske, det er det, der altid forstår.
Det er dømt til forståelse. Jeg kan ikke lade være med, når jeg ser en masse mosaik, der er kastet på gulvet, så kan jeg ikke være med at prøve at forstå, hvad er det for et princip, det er sorteret efter. Eller hvis jeg ser nogen, der har malet et maleri, så kan jeg ikke være med at prøve at forstå det. Så forståelse er ikke noget, jeg kan vælge at gøre eller ikke gøre. Det er noget, jeg er dømt til. Se, det her det er faktisk et ord, som først bliver brugt hen i det 17. århundrede, her med hermeneutik. Egentlig så kommer det fra Aristoteles. Nogle gange så kan man høre den misforståelse, at det er noget med Hermes at gøre. Hermes, det var sådan han er gud for tyvene og journalisterne og sådan noget, men også han er budbringer. Så det skulle have noget at gøre med at bringe et bud eller sådan noget, men det har det ikke. Aristoteles skriver en bog, der hedder Peri Herminaia, om sproget. Peri, det er noget, der kører rundt. Sådan en periferi, ikke? Den bliver oversat til latin, hvor den kommer til at hedde de interpretatione, altså om fortolkning. Så derfor er fortolkning blevet forbundet til det her, og så på et tidspunkt, så kalder man så læren om fortolkning og forståelse for hermeneutik. Det er bare for lige at få præciseret, hvad mener med det her ord, som jeg kommer til at sige nogle gange i dag. Spørgsmålet er nu, hvornår har vi brug for at stille os spørgsmålet om, hvordan vi forstår? Det har vi brug for, når verden ikke forstår sig af sig selv. Når den ikke bare giver sig. Nogle gange, hvis jeg bliver forbavset over, at en menneske kan gøre et eller andet. Hvorfor bruger Frederik Fetterlein alle sine penge? Eller sådan noget, ikke? Så kommer jeg sådan til at tænke, hvordan jeg må prøve at forstå Frederik Fetterlein, så giver der et forståelsesproblem. Eller jeg må prøve at leve mig ind i, hvordan er det at være en Danmarks berømt tennisspiller, der scorer damer og kører i sportsvogn, hvordan er det mig? Så jeg prøver at sætte mig ind i hans bevidsthed. Så spørgsmålet om forståelse opstår egentlig først, når verden ikke forstår sig af sig selv, når den ikke bare giver sig af sig selv. Det kan også være i brudtider, altså efter 2. verdenskrig, når man også stiller sig selv spørgsmålet. Hvad fanden skete der? Hvorfor gik det så galt? Hvad var det, der skete med den tyske økonomi? Hvorfor reagerede det på den måde? Og sådan noget, ikke? Så det kan også være i brudtider, at man tænker, okay, hvordan pokker skal vi forstå det her? Se, det man så har været optaget af traditionelt at forstå, det er, at man har været optaget af at forstå teksten med stort. Man har været optaget af at forstå Bibelen. Paulus siger i 2. Korintherbrev, at bogstaven slår ihjel, men ånden gør levende, siger han. Hvad mener han med det? Han mener, at når man forstår noget bogstaven, som det står, så forstår man det ikke rigtigt. Men man må forstå det i forhold til ånden. Bogstaven slår ihjel, men ånden gør levende. Så det, der handlede om, det var at forstå, ja, hvad skal der egentlig forstås i Bibelen? Hvad skal der forstås med, vend den anden kind til? Eller hvad skal der forstås med, når højsangen taler om elskov? Handler det så om elskov, eller handler det om Guds kærlighed til mennesket, eller hvad det skal forstås? Der er altså noget, ligesom med Guardiolas ansigt, eller lettelse, der kan oversættes til, at han har taget en beslutning om at træde af som træner, så er der noget, der må oversættes, for det skal ikke forstås bogstaveligt. Men den tekst, det også kan være, det er selve naturen. Altså, at man tænker, hvem fanden er Gud? Eller det siger nok ikke mere fanden, men man siger, hvem er Gud? Hvem er Gud? Hvad ved vi egentlig om Gud? Vi har kendskab til hans skaberværk. Vi har kendskab til, at han har lavet et hav, og han har lavet nogle dyr, og han har lavet nogle mennesker, og som går af på den her måde. Så hvis vi kan slutte, hvis vi kan forstå og fortolke naturen, og så, hvad kan man sige, kan vi måske slutte tilbage fra den skaber. Eller slutte, hvad med han? Jamen, han må være en, der tænker man, så han må være en, der
kærlig i hvert fald, fordi han kunne godt lade være med at skabe jorden, men han gjorde det alligevel. Og han er heller ikke helt gennemskuelig, fordi han laver også jordskælv og sådan noget. Hvorfor gør han det? Så man prøver at lave, altså man prøver at sige, at naturen er en symbolik, hvorfra vi kan slutte tilbage til dens forfatter, man skal sige. Det er det ene, man har prøvet at forstå. Det andet, man har prøvet at forstå, det er selve loven. Nogle gange så siger vi også, at der er et udtryk, der hedder lovens ånd. At den enkelte paragraf, den misforstår man, hvis man forstår den bare lige som den er. Men den skal forstås i forhold til den ånd, hvor hele loven er formuleret. Altså, hvis jeg for eksempel lige bruger mine støvler nu som eksempelmateriale i undervisningen, og så siger så trækker jeg den fra i skat, fordi at jeg må trække undervisningsmateriale fra i skatten. Så vil min revisor sige, altså du læser paragrafen for bogstavet. Du kan ikke bare bruge dine støvler som eksempel, og så derfor trække den fra i skat. Men det kan godt være, at du står og køber en bog om her med tit, og holde et foredrag om det, at vi kan diskutere, om ikke det er inden for lovens ånd. Kan I se det, at man kan læse det alt for bogstaveligt, og dermed gå glip af meningen? Så meningen er ikke altid det, der består bogstaveligt, men man må have helheden med for at kende meningen. Det tredje, man prøver at forstå, det er så, hvad kan man sige, helt almindelige tekster, som, ja, traditionelt har det været historiske tekster. Det kunne være, for eksempel, hvis jeg skal forstå Sofokles' Kong Ødipus. Hvad fanden er det for noget med det, at han har stikket øjnene ud? Eller hvorfor, hvad er det for noget med, at han har dræbt sin far og giftet sig med sin mor og sådan noget? Der vil man sige, at den del forstås bedre, hvis den sættes i forhold til, hvad er det græske hævnbegreb? Hvordan levede de egentlig på Sofokles' tid? Hvad skal man forstå ved homoseksualitet på det her tidspunkt? Eller sådan noget. Så hvis vi kender mere til helheden, så kan vi bedre forstå det enkelte stykke. Så det har også været noget med at prøve, og det brud, man skulle komme over, det var en historisk afstand. At det er svært for mig, det er lettere for mig at læse Anders Sand, end det er at læse Sofokles. Fordi Anders Sand er skrevet mere end min kultur. Og det er lettere for mig at se Hollywood-film, end det er at se Shakespeare-talerstykker. Fordi at Hollywood-filmen, de bruger nogle af de ting, der er i min kultur. Så afstanden er ikke så stor. Så det som forståelsen, eller det som det at bringe helheden ind skulle, det var, at det skulle give nogle bedre betingelser for, at man kan forstå det enkelte udtryk. Det fjerde, man har prøvet igennem tiden at skulle forstå, det er selve historien. Som jeg sagde før, man stiller sig selv spørgsmål efter 2. verdenskrig. Hvorfor skete det? Eller hvis man for eksempel siger, at 1. verdenskrig det startede, da kronprinsen, det øste ungarske kronprins, blev skudt i Sarajevo. Det var det skud, der udløste 1. verdenskrig. Så vil man måske også, en god historiker vil nok sige, det er ikke et skud, der er årsag til hele 1. verdenskrig. Det er fordi, der er opbygget en spænding mellem nogle forskellige magter, og kronprinsen, han stod lige på det der punkt der, midt imellem de her magter, og så blev han skudt, og så udløste det her del. At den enkelte historiske begivenhed må forstås i forhold til hele, til en større helhed. Så det er nogle af de, altså historisk set, kan man sige, det er nogle af de elementer, hvor hermeneutikken eller læren om, hvordan man skal forstå, særligt har været udviklet, og hvor man særligt har dyrket det her princip med at cirkulere med en del af helheden, som jeg prøver at vise med det her del. Det er sådan, man kan spørge, hvad er det, når man gerne vil forstå, hvad vil man gerne? Jeg til at starte med, vil man gerne ligesom, hvad kan man sige, man vil gerne klatrense. Man vil gerne sige for eksempel, efter Nietzsches skrifter, efter Nietzsche døde, så havde hans søster som nazist, og søsterens mand, de har lige sådan slettet lidt i, hvad Nietzsche har skrevet, og måske også lige skrevet lidt til nogle steder, fordi så passer det bedre til, at Nietzsche kan være
filosof for nazismen, så vil man gerne, hvad kan man sige, udtrykket, hvordan skal vi forstå Nietzsche? Det må starte med, at vi får renset ud, altså vi får renset ud i, hvad er egentlig Nietzsche, og hvad er Elisabeth Første her? Så vi, det samme skete med Homers skrifter, som var spredt over det hele. Hvem har været der? Altså, har Homer egentlig skrevet både Iliaden og Odysseen, og hvad har han skrevet, og hvad har han ikke skrevet, og sådan noget. Der er noget af den her forståelsesproces, som simpelthen også er en rensningsproces, som handler om at... der er en idé om, at teksten har autoritet, fordi den er autentisk. Den forfatter, der har lavet den, det er det, vi skal nå frem til. Hvad mener han egentlig? Så har det også handlet om, at man skal afkode symbolik. At der står et, men der menes noget andet. Lazarus, siger Jesus. Lazarus rejste op og kom herud. Mener han bare, at han er ved at vække en ven, der sover? Eller nej, det han taler som om, han sover, men sov betyder død. Han er død, og så bliver han vagt til livet. Så der er noget med at prøve at sige, når der står A, så menes der B, for eksempel. Det er noget andet end det, der står. Og ovenikøbet, så har det også kunne blive, for eksempel for kirkens vedkommende, blive postuleret en symbolik, hvis det for eksempel ikke passer ind. Altså, at hvis der står i højsangen, at der bliver talt om elskov, så er man nødt til at sige, at det passer ikke lige med den ortodoxe kirke. Det skal ikke forstås sådan, som det står. Det er noget andet, der menes Guds kærlighed til mennesket eller sådan noget. Så nogle af de brud, som man har skulle bygge bro over med sin forståelse, det har også været, hvad kan man sige, brud mellem for eksempel naturen og teksten. Altså hvis der står i Bibelen, at Gud han er algodet og almægtig og alvidende. Han ved alt. Man kan ikke være bedre end Gud, og han kan alt. Hvorfor er der så jordskælv i Lissabon i 1755? Hvorfor laver han kraft og AIDS og sådan noget, hvis han kan det? Så der skal ligesom forskellige forståelse og forklaringsprincipper i spil, for at det hænger sammen. Så vi kan også sige, at det er også noget med at prøve, hvor der er brud at skabe sammenhæng. Men det kan også være, for eksempel, inden for samme tekst. Altså, hvorfor står der i det gamle testamente, at man øje for øje og tand for tand? Altså, et hævnprincip, og så står der i det nye testamente, vend den anden kind til. Det hænger jo ikke sammen. Hvad skal jeg vende en kind til, eller skal jeg hæve den, eller hvad skal jeg gøre? Så det kan også være noget med at prøve at sådan lirke i det, for at få det der tilsyneladende ikke hænger sammen til at hænge sammen. Se, så er det sådan, generelt har man talt om fire sådan niveauer i enhver fortolkning. At man har ligesom, det er også meget i bibelfortolkningen, man har tænkt, at der er altid, når jeg går til en tekst, så er der altid fire niveauer. Hvis man nu tager for eksempel Dantes guddommelige komedie. Den handler om tre bind om Dante, der går rundt i verden, og så kommer han ned igennem skærsilden og ser alle mulige folk, der bliver straffet for alle mulige lidelser. Og senere når han så ned igennem jorden op på bjerg og op til himlen. Roman, så vil man sige, jamen den har den bogstavelige tolk, eller den, der er et bogstaveligt niveau. Det er Dante, der går rundt. Og så er der det, man kalder en allegorisk tolkning. Altså, det betyder noget bestemt. Det er faktisk ikke, han på det bogstavelige niveau går han rundt på jorden, men på det allegoriske niveau, der er det en indre åndelig rejse, han er i gang med. Så det, når han går ned i et hul, det skal betyde, som han dykker ned i sig selv. Så er der så det, man kalder antropologisk eller moralsk tolkning, sådan at Dante lærer noget på sin vej også. Han ser nogen, der er sænket ned i is, fordi de har været utro, eller blevet hængt op i armene, eller
20, der har fået bundet deres hænder, hvad det nu er, ikke? At der er en sådan, teksten vil os noget, den vil sige noget om, hvordan vi skal være som mennesker. Og endelig så er der det, man kalder en allegorisk tolkning, det vil sige, at teksten har, den peger frem mod, at der er en redning. Han kommer til Gud, eller hvad ved jeg, der kommer en frelser og redder sådan der. Så man har, hver gang man har mødt en tekst, så har man prøvet at lede efter de her forskellige niveauer. For at sige, okay, hvad står der på staten, hvordan skal det forstås allegorisk? Hvad prøver det at lære os om, hvordan vi skal være? Og hvordan siger det noget om, hvordan der kommer en redning af en slags? Se, i 1517, der er det, at Luther han slår de her sådan teser op på kirkedøren i Wittenberg. Og faktisk begynder at stille et spørgsmål, nemlig, er den normale fortolkning af Bibelen eller teksten, er det egentlig den rigtige? Hvor det før har handlet meget om, at når der stod noget, så skulle vi til at få det til at passe med den rigtige tolkning. Men det, som Luther begynder at stille spørgsmålstegn ved, det er hele denne tolkning egentlig den rigtige? Eller skal det her måske forstås på en helt anden måde? Altså, skal det være det kan være, at det skal forstås sådan der i stedet. Så, hvad kan man sige, protestantismen er en måde at protestere mod den traditionelle tolkning på. Men herfra kan man sige, at når man først begynder at åbne op for det, så kan man også begynde at åbne op for, eller det er i hvert fald det skridt, som kommer bagefter med det, man kalder Guds død, at det bliver, at det er overhovedet rigtigt, hvad der står i Bibelen. Ikke? Altså først havde man det, der står, hvordan passer det med det, vi ved? Så er det nu, der kommer ind og siger, nej, måske er det noget andet, der står, end det, vi tror, vi ved. Hvorefter? At man så de sidste 200 år også begyndte at sætte spørgsmålstegn ved den der, eller længere faktisk med naturvidenskabens gennembrud, er det overhovedet rigtigt, hvad der står i Bibelen? Er det overhovedet rigtigt, at det var Gud, der skabte jorden? Er det overhovedet rigtigt, at vi ikke er nabe? Eller hvad? Ja. Så i det øjeblik, man begynder at stille spørgsmålstegn ved det der, så begynder man også at åbne op for en skepsis. Men vi er stadigvæk inden for det, man kan kalde en, ja, sådan lidt teknisk kalder man det en singularitetshermeneutik. Det vil sige at finde ud af, hvad er det rigtige? At der må være en rigtig betydning med det, der bliver sagt. Og det er den, det handler om frem til, den rigtige betydning. Det handler ikke endnu, kommer det til i 20. århundrede, det handler ikke endnu om at prøve at finde ud af, hvor mange betydninger er der i den her tekst? Hvor mange forskellige ting kan det betyde? Det er en meget nutidig tanke, at for eksempel at Sophokles' Kong Ødipus ikke skulle betyde noget helt bestemt. Det er noget, som man først har åbnet op for i det 20. århundrede, at Gud, der kan være, det kan betyde mange ting, det her. Men det er jo sådan ret normalt for os i dag, at vi har dansk undervisning, og så siger dansk lærer, og hvad betyder det her? Det, så siger den ene, jamen det betyder nok noget med det, og så siger den anden, jamen det er rigtigt, Peter. Så siger Gud noget andet, og så siger jeg, er der noget tredje, og så giver man dem alle sammen ret, og siger, nej, det er fint, I har forskellige perspektiver. Men her der er det jo ligesom, hvad kan man sige, opfindelsen af perspektivet i billedkunsten var jo også, det kan godt være, at det havde tilført den tanke, det kommer i 1400-tallet, ikke? Altså den tanke, at bygningen ser forskellig ud, alt efter hvor man står. Ikke? Når man står der, så ser vinklen sådan ud, og det går derhen, så ser den sådan ud. Men det underforstår jo stadig, perspektivet underforstår jo stadig, at bygningen ser ud på en rigtig måde for den vinkel, og en rigtig måde for den her vinkel. Altså at barnet kan tegne det rigtigt eller forkert. Hvor det er mere en multidig tanke, at Gud, jamen, der er mange perspektiver, og huset kan også fremstille sådan og sådan. Jeg kan sige, når vi når lidt længere op i 1800-tallet, så får vi jo omkring romantikken, så er det, vi begynder at få en udvikling af det her, hvor det kommer til at handle om alle mulige tekster. Og se, det man gør her med del og helhed, det er, at man begynder at sige, altså, man kalder det samtidig en divination. Det her, altså, divin, det er noget, der har noget med Gud at gøre. Men det er også på fransk, deviner, det er gæt. At man laver et udkast, og så sammenligner man det.
Så der er en komparation og en divination. Og den her serie, den er... Det lyder som om, så er Ulrik Thomsen, han er enormt ensom. Så sammenligner jeg med næste sætning. Så går jeg tilbage og reviderer min fortolkning. Nå, ej, det er han nok ikke, for han er også lykkelig nogle gange. Nå, okay, så kaster jeg ud igen. Og ind imellem må man til at forordne sine ting. Nå, okay. Altså, din ensomhed og lykke er dagligdags følelser for ham. Okay. Så den her cirkulering, kan man bliver nødt til hele tiden at gætte. Og når man så har gættet, så kan man sammenligne med det næste, med helheden. I har sikkert også prøvet, hvis man havde læst en bog, og så man gik tilbage og læste første side igen, så giver den et andet indtryk. Anden gang. Ja. Nå, okay. Det var ikke lige sådan, jeg læste første gang. Så det, man så begynder at tænke i, det er, at der også er, hvis nu vi siger, at det her det er bare en sætning, delen af en sætning, men sætningen skal forstås i forhold til hele bogen. Man begynder også at sige, men sætningen skal også forstås i forhold til sproget. Så den helhed, man skal have kendskab til, det er ikke bare hele bogen, men det er også, hvordan bliver det danske sprog brugt? Altså, hvad betyder ensomhed på dansk? Så hvis man er en nordmand, der skal læse Karl Ulrik Thomsen, så må man også tænke over, så er det ikke bare nok at sige, okay, jeg må læse digtet færdigt, før jeg kan forstå, hvad den første sætning betyder. Nej, jeg må også have et vist kendskab til dansk. Er ensomhed noget, man bare bruger hele tiden? Eller hvad er forskellen på at være alene og være ensom, for eksempel? Man må have et kendskab til sproget for at kunne forstå delene. Så man begynder altså at udvide det her en smule. Det næste, der så kommer til, det er, at man i romantikken, hvor man jo også er meget optaget af at leve sig ind i følelseslivet, siger, at hvis jeg virkelig skal forstå det her digt, så skal jeg forstå, hvad sker der også i hvad kan man sige, i psyken. Altså, hvis jeg sagde før, hvis man havde kendskab til den græske kultur for eksempel, så kunne man bedre forstå Kornøjebus. Men hvis jeg nu også vidste lidt om, hvem Sofokles var, og var han gift, eller har han selv slået nogen ihjel, eller sådan noget, så kan jeg bedre forstå det drama. Hvis jeg nu læser en biografi om Søren Ulrik Thomsen, så kan jeg nok bedre forstå digtet. Det er den tanke, som hvad kan man sige, opstår der i romantikken, ikke? Hvis jeg ved, at H.C. Andersen er glad for at onanere, så kan jeg bedre forstå hans digte eller hans eventyr. Freud har også sådan nogle, hvad kan man sige, læsninger af for eksempel af Hoffmanns eventyr, hvor Freud skriver sådan en passage, at ja, men Hoffmann, han havde også et anstrengt forhold til sin far og sådan noget, så derfor den figur der i det eventyr, der er Sandmann, der betyder faren det og det. Så lige pludselig så begynder de her forståelsesprincipper, det begynder at kræve mere at kunne forstå. Og det næste er så også, at man begynder at tænke, at der er hele, hvad kan man sige, ja, kulturen eller epoken, jeg må forstå, som jeg sagde før, at man begynder at tænke, når man skal læse historiske tekster, at man faktisk også må have noget kendskab til, hvordan var H.C. Andersen samtidig? Hvordan var det, at de følte i Odense? Er man så lidt grim ællingagtig, eller hvordan? Den form for cirkulering, ligesom... der er mange cirkler, der ligesom skal til at køre, ikke? Det som jo er ved alt det, vi taler om her, det er, at... Altså, bare lige sige, at man begynder også omkring omkring 1900 og lidt før, der begynder man også at tænke alle et femte niveau her, man begynder også at tænke alle mulige aktiviteter i. Altså, når Guardiola gør sådan her, så betyder det, at nu har jeg taget beslutningen, når man siger også en træner. Altså, at det lige pludselig ikke bare er tekster længere, men det er alle menneskelige aktiviteter. Det er også det er også måden at løfte armen på, eller måden at gøre med øjenbrynene på, og sådan noget, som man kan udsætte for alt det her. Det er ikke bare, fordi det her indtil videre har det været meget bundet til sproglige ytringer. Men man begynder også at sige, nej, det er ikke bare alle tekster, det er ikke bare også avistekster og sådan noget, men det er også alt, hvad der overhovedet bliver gjort menneskeligt.
at når vi kommer frem i de 20. århundrede, den anden sådan en tysk filosof, der hedder Heidegger, så vil han sige, at altså, man kan sige, så er stolen også en udlægning. Stolen er en udlægning af, hvordan kan man bruge kroppen. Eller uret er en udlægning af en tilgang til tiden. Eller kraftværket er en udlægning, eller vindmøllen er en udlægning af vinden som ressource. Så man begynder at tænke, altså at hele arrangementet er udlægninger, som man bliver født ind i. At verden er allerede forstået og udlagt, når jeg bliver født og lever ind i den. Vi kunne have forstået havnen eller vandet anderledes, end som noget, der kan sejles på. Vi kunne have forstået koen anderledes, end som noget, man kan slagte. Men nu, når jeg bliver født, så er det alle, denne kone er allerede udlagt som madvæsen. Så når vi, altså, når vi kommer længere frem i hermeneutikken, så begynder det at være sådan alle mulige artefakter, som vi indgår med. Tænk på, hvor meget asfalt, altså asfaltvejene er en udlægning af byen som bilens transport. Ja. Den er lavet til bilbredde og sådan noget. Ikke? Det vil sige, at man har på forhånd bestemt, at det her det skal være egnet til bilkørsel, og ikke så meget. Så er gågaden, den så udlagt som, den udlægger byen på en anden måde. Ja, det er bare lige for det kommer jeg lidt til efter pausen, hvordan det her system bliver tænkt. Men det, som er i alt det her, det er, at objektet er mennesket. Det vil sige, at hermeneutik er noget, som man bruger. Ja, vi kan også diskutere om Gud og mennesket, selvfølgelig. Men når vi har med menneskelige ting at gøre, når subjektet skal forstå sig på et andet subjekt, og ikke på et objekt. Fordi man har, altså man får ofte en skelnen, man får med en filosof, der hedder Winkelbach, at der er en skelnen mellem at forstå, nu skriver jeg på en måde, så I overhovedet ikke kan læse det, men så kan jeg da for eksempel lige følge med, mellem at forstå og forklare, at objekterne, de kan forklares. Det kan forklares, hvorfor at det regner. Det er fordi, at nu kan vand, luft, der er kønnes af, det kan ikke indeholde lige så meget væske, som, eller lige så meget vand, som det, der rammer. Så når vinden presses hen over bjerget, så kommer der en sky, og så falder der vand. Der kan man forklare naturfænomenet. Hvorimod man i menneskelige, der er man nødt til at gå frem igennem forståelse. Vi kan ikke forklare, hvad de fysisk-kemiske årsager er til, at den grimme elme er blevet skrevet. Men vi kan prøve at forstå, hvordan det var at være H.C. Andersen, så vi bedre kan sætte os ind, og så vi bedre kan finde ud af, hvad betyder det, det eventyr. Eller vi kan også sige på en lidt mere krænkelig måde, inden når vi har med mennesker at gøre, så er forklaringen en forståelse. Altså, vi kan bedre forstå, jeg tænker på, hvorfor skulle der i retssalen mod Anders Breivik, hvorfor skulle anden dagen bruges på at opridse hele hans barndom, hvor han er boet, og hvordan han er blevet opdraget og sådan noget. Det er vel ud fra en idé om, at hvis vi forstår noget af hans liv, så er det måske mere muligt at give en forklaring på, hvorfor der skete det, der skete. Så hvad kan man sige, der har prøvet man jo at tage fat i en hel masse delelementer på med henblik på at få et helhedsbillede af en psyke i en kultur, hvor der er muslimer, og hvor der er en historie og en bestemt opdragelse osv., således at man bedre kan forstå enkelte delhandlinger. Så altså det er inden for, hvad kan man sige, den juridiske hermeneutik, at man vil opvise. Det man også i den her skelnen mellem naturvidenskabens skelstande, så en rent videnskabsteoretisk, der har med objekter at gøre, hvor vi har forklaringer at gøre, der siger man, at det er nomotetiske videnskaber, det vil sige, at det skal gælde for alle. Det skal gælde for alle. Det hjælper ikke, at jeg laver en lov, eller for eksempel en tyngdelov,
Det kun gælder for nogle lemmer. Det kun gælder for røde tuscher og ikke for sorte tuscher. Det skal ligesom gælde for... Forklaringen skal gælde til alle, og det skal kunne gentages. Eller for hvordan, hvordan reagerer mælken, når det kommer ned i kaffe. Det skal kunne gælde for alle kaffer og alle mælker. Det gælder ikke, at det kun gælder for nogen. Hvorimod vi må sige, at i en fortolkning og en udlægning af H.C. Andersen, der kan vi ikke sige, for alle H.C. Andersener gælder at, eller for alle individer opvokset i Odense i midten af det 19. århundrede gælder at. Eller vi kan i hvert fald sige, at når det begynder at ske, så begynder det mere i sociologi end egentlig litteraturlæsning for eksempel. Men hvis man forsøger at lave forklaringsprincipper, og det kunne man jo godt ønske, for eksempel i en retssag, med eftersiden, at det gør en masse mere rig, så prøver man nogle gange at komme over og prøve at forklare, fordi hvordan kan vi undgå, at det sker i fremtiden? At vi må være mere opmærksom på børnehjemme, eller vi må være mere opmærksom på dem, der taler sådan om muslimer, og hvordan det sker og sådan noget. Men i virkeligheden, så vil man sige, at når vi har det her står ideografisk, altså det gælder kun for det gælder kun for enkelte tilfælde. Nogle gange så kommer der et enormt pres på humanistiske videnskaber, som handler om, at de skal opføre sig mere ligesom naturvidenskaber. At de i højere grad skal kunne blive forklaringer end forståelse. Og nogle gange konvergerer de også. Altså, hvis man siger, for eksempel noget sådan noget som myten. Den forklarer ved at sige, at dette er en mønsterhandling. At vi har en mand ude i en by, der går og forfører kvinderne, og når han har været i seng med dem en gang, så kaster han dem bort og vil ikke have dem længere, og så prøver han at forføre den næste. Så er det som om, hvis vi kunne sige, at det er fordi, han er en Don Juan. Det er fordi, han er en Don Juan, vi gør det. Så forklarer vi hans handlinger ved, at de er mønsteragtige. Det gælder for alle Don Juaner, at de forfører kvinder og forkaster dem igen. Så der har vi sådan en måde at... altså hvor forståelse og forklaring også kan agere. Man kan også sige, det er i hvert fald lige vigtigt for mig at få med, at noget af det, som værklæsningen så kommer til at handle om, det handler om, at der er et, der ligger en, for eksempel hos Andersens eventyr, noget, der er blevet depersonaliseret. Og det, der skal til, det er, at hermeneutikken skal repersonalisere. At skal genindsætte H.C. Andersen i det værk, der ellers bare ligger. Og al vores interesse for biografier og for den ene og den anden statsminister og Stig Tøfting og alt muligt, handler vel om, at vi skal forstå, altså der er noget, for eksempel, hvordan kan man være sådan en aggressiv midtbanespiller? Jo, nu skal du høre, hvis du er vokset op med den hårde barndom i Aarhus, så er det klart, at du må blive så hård på banen og andre sparker alle ned. Så det handler om at få genindsat en person ofte, eller det psykiske, i det der tilsyneladende er, bare forelægger sig, hvad enten det så er en bog, eller et lettelsens suk, eller hvad det er. Vi ville også sidde med den afslappede linje, hvis det var os, der lige havde valgt at sende op. Så det skal altså bygge bro over en afstand. Det kan være en afstand i historiens tid, mellem mig og, eller os, og Sofokles. Men det kan også være en afstand mellem mig og den anden. Hvordan? Altså, der er for meget afstand mellem mig og Anders Breivik. Jeg kan ikke forstå det. Så den juridiske oprulling skal hjælpe mig til at sætte mig ind i hans værk. Eller der er for meget afstand mellem mig og Frederik Fetterlein. Hvad vil det være? Så journalistens eller forfatterens opgave er at bringe flere dele frem, så der kommer en større helhed, så den enkelte del bliver forstået mere korrekt. Det er så langt. Men hidtil har vi bare talt om fortolkning som eller metode til at forstå og fortolke, hvor metoden er, husk at cirkulere, husk ikke bare at forstå det, der står bogstaveligt, husk at forstå delen i forhold til helheden, og helheden i forhold til endnu større helhed, og i forhold til endnu større helhed. Så det har alt sammen været med henblik på at forstå noget på en helt bestemt måde. Og min analogi, eller hvad vi skal kalde det, før pausen, var det her med, at man har godt forstået, at noget kan give sig subjektivt.
at noget giver sig for mig, fordi jeg lever nu, og ikke i 1900-tallet. Jeg lever ikke på H.C. Andersen samtid, eller Shakespeare samtid. Så derfor forstår jeg det anderledes end de gør. Altså, at der er en afstand, som giver et problem. Men der er stadigvæk hele tiden under den forudsætning, at teksten, eller hvad det nu er, vi skal forstå, lettelsens suk, har en helt bestemt mening. Og hvis vi kunne leve os ind i Guardiolas psyke, så ville vi kunne forstå, hvad det suk helt præcist betyder. Så min analogi med perspektivet, der kommer der i 1400-tallet, det er, at man har opdaget, at tingene giver sig forskelligt fra forskellige vinkler. Men man prøver alligevel at rekonstruere, hvordan det objektivt vil se ud for et subjekt. Altså huset, man kan ikke gengive huset, uden at det er set noget sted fra. Altså, det er altid set fra en vinkel eller fra et subjekt, men det er muligt at gengive, hvordan det vil se objektivt ud for et subjekt. Man ved godt, altså nu bruger vi perspektivet som analogi eller billeder, ved godt, at det giver ikke mening at tale huset, som det er set af ingen vinkler. Man ved godt, man er altid nødt til at tegne det fra en subjektiv vinkel. Nå ja, hvis du er så stor, så ser det sådan ud. Hvis du ligger nede på knæ, så ser det sådan ud. Men der er stadigvæk ideen om, at alle kan gå derhen, og hvis de går derhen, så ser huset lige præcis sådan ud. Så der er stadigvæk idé om en singulær, kunne man sige, at der er en enkelt rigtig udlægning. Og på samme måde med tekster, at der er en rigtig udlægning af den grimme ælling, eller komedikus, eller af finanskrisen, eller hvad det nu måtte være. Mm? Så selvom man opdager, at tingene giver sig subjektivt, så prøver man stadig at finde ud af det objektive. Hvordan er det egentlig? Hvordan vi er eigentlich gewesen, som man siger til den tyske historisk. Så det, som der sker i det 20. århundrede, det er, at hermeneutikken i højere grad kommer til at handle om de mange tolkninger, om pluraliteten. At når også muslimen forstår sig på verden, når også jøden forstår sig på verden, når også buddhismen forstår sig på verden, det er alle sammen forståelser af verden. Og det giver ikke det, man må opgive i det 20. århundrede, og særligt efter Nietzsche, det er, at man må opgive ideen om at komme frem til noget helt objektivt. Så man må sige, okay, en psykoanalytisk udlægning af H.C. Andersen vil være, en muslimsk udlægning af H.C. Andersen vil være, der er forskellige perspektiver. Så man kan sige, at hermeneutikken i det 20. århundrede, så længe vi bevæger os inden for det metodiske, det i højere grad bliver forbundet til noget med pluralitet, at der er flere tolkninger. Og dermed også nogle gange til tolerancer simpelthen, at det at prøve at forstå noget fra mange vinkler, det er, at man bedre, så kan man bedre være i stand til at, hvad kan man sige, tolerere, at andre har andre vinkler end en selv. Nå, okay, ja, de ser også sådan på det, der muslimer. Nå ja, kvinderne, de forstår også altid damebladet på den måde, og så videre. Så der kan være mange, det bliver en insisterende på, at der er mange perspektiver, så længe vi er inden for det metodiske. Så det man skal med det, det er, at man skal prøve, altså, hvor det før handlede om at bringe fortiden ind i nutiden, så handlede det også om at prøve at forstå, okay, at vi kan nok aldrig helt forstå, hvad Shakespeare mener, men vi kan forstå Shakespeare på en 20. århundrede eller 21. århundrede-agtig måde, eller vi kan forstå, Romeo og Julie med Bilia. Så vi må konstatere, at der er en afstand. Se, alt det her, det har stadigvæk hele tiden forudsat, at den, der forstår, ikke er involveret. Altså, man har med andre ord haft synet som en grundmetafor. At man kunne stå og kigge på teksten, man kunne læse den, man kunne prøve at læse i andre tekster. Og så læser jeg hele Sofoklesers forfatterskab, eller så læser jeg mere om antikken, så kan jeg bedre forstå det lille drama. Men jeg har hele tiden forudsat, at jeg ikke var involveret i det. Men hvad nu, hvis jeg blev forandret af at læse de tekster?
således at det perspektiv, som jeg kunne lægge på tingene, det var ikke stabilt. Men når jeg læste mere om antikken, så ændrede jeg mig. Det man begynder i det 20. århundredes hermeneutik at tænke, det er, at man i højere grad begynder at tænke, at der også er en endnu større cirkulering her, som er den forståendes. Når jeg forsøger at forstå mig på filosofistøjen, det kan godt være, at jeg ikke bliver fuldstændig en anden af at læse Platons dag. Men jeg kommer alligevel ud som en anden ud af universitetet, end jeg gik ind. Så den læsning, der har været af de forskellige tekster, cirkulerer mellem den ene filosof og den anden, og middelalderen og antikken og bla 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 bla, det har ændret mig også. Så man begynder i højere grad at tænke på at begynde, hvad siger, hvis vi skal være, hvis vi skal være rigtig konsekvente omkring det her med, at forståelsen er subjektiv, eller hvad man skal sige, så må vi også involvere den forstående i forståelsesprocessen. Det man så begynder at sige, hvis vi nu lige begynder at fokusere lidt på ham her, så begynder man at have, i stedet for en metodisk hermeneutik, så begynder man at arbejde med, hvad man overhovedet kunne tale om, at det der... Og nu kommer det vanskeligt, som vi lige skal igennem. Man begynder at arbejde med at sige, lad os lige kigge på ham her, og lad os lige kigge på verden, fordi den tyske filosof Heidegger, som nu skriver i 20'erne og frem til 70'erne, 1920'erne til 1970'erne, kan han stille spørgsmålet, hvad er det, der er? Kan man overhovedet tale om, at der er noget, som ikke er forstået? Er der nogensinde, der har set en bold uden at forstå den? Som bold, eller uden at... Er der nogensinde nogen, der har kigget på ur uden at forstå det som et ur? Altså, at alt, hvad der er i verden, i menneskets verden i hvert fald, og det er den eneste, vi kan udtale os om, det giver sig for et forstående væsen. Så derfor, nu er vi bare lige Heideggers lille hjørne her, så derfor er hans konklusion, der er ikke noget, der er, som ikke er forstået. Der er ikke noget, vi kan godt tale om regnvejr, men vi kan kun tale om regnvejr, sådan som det giver sig for mennesker. Eller vi kan godt tale om tyngdekraften, sådan som det er, når man vejer over 90 kilo, eller man vejer noget bestemt. Så man er hele tiden, det som man siger, det er, at forståelsen er hele tiden involveret, når vi taler om det, som er. Men det er her, at hermeneutikken går fra at være en metode til, at det bliver et svar på, som jeg sagde til at starte med, hvad er et menneske? Et menneske er det, der forstår sig på verden. På hvad for en verden? Ja, der er ikke andet verden end den menneskeforståede verden. Så der er, hvad kan man sige, man kan godt sige på en måde, at mennesket er lukket ind i sproget, men det vil måske endda være for meget at sige. Men i hvert fald dømt til forståelse. Det kan ikke lade være, det kan ikke se noget uden at prøve at forstå det. Det som Heidegger mere siger, det er, at det som har været problemet ved hidtil filosofi, det har været, at man har brugt synet som forståelsesmetafor. Altså som om man kiggede på verden, som nu indser jeg det, eller lad os lige se på det, eller sådan, altså at verden var noget, der stod uden for mennesket og kom ind i mennesket. Men at den her tilgang, hvor jeg er involveret selv, der er jeg i høj grad en medspiller eller en deltager i verden. Og det er derfra, at vi kender verden bedst. Det er som deltager, og ikke som en, der kigger på det. Altså ikke som en tilskuer til verden, men som en, der allerede er i verden. Jeg kender uret, fordi jeg bruger det. Jeg kender cyklen, fordi jeg cykler. Ikke fordi jeg har stået og betragtet, hvad er en cykel. Altså man kan jo næsten sige det der, når I har tegning, ikke, så tager det jo nærmest, at man sætter sig uden for den måde, som man egentlig kender verden på. Fordi man kender den jo ved at håndtere. Altså ved at gribe om. Jeg kender kaffemaskinen, fordi jeg laver kaffe, ikke fordi jeg har kigget på den. Så inden alt det her starter med, hvordan ser verden egentlig ud, der er jeg allerede i gang med at bruge. Altså, gang med at cykle, jeg er i gang med at vælge et eller andet, jeg
åbner vinduer og lukker vinduer. Jeg kender den fra min krop, jeg kender den ikke, fordi jeg har altid kigget på den og betragtet den længe og sagt, nå, sådan er verden. Men jeg har altid en brugende omgang. Og så er det næste. Verden er allerede udlagt til at blive brugt på en bestemt måde. Den har termostater og vandhænder og vandkraftværk og toiletter og gulve og stole og sådan noget. Så der er allerede nogen, der har været i gang med, når jeg bliver født, at udlægge verden til at blive brugt på en bestemt måde, til at blive kendt på en bestemt måde. Så, hvad kan man sige, hvis vi spørger, når, hvordan forstår vi så verden, så vil jeg ikke sige, at vi forstår den primært gennem brug, men vi kan godt give os til at betragte den. At når kæden hopper af cyklen, så begynder jeg at kigge på tandhjulen. Nå, det er sådan, maskineriet fungerer. Okay, så begynder jeg at betragte cyklen på en anden måde, end hvis jeg cykler. Men i det øjeblik, men det meste af tiden er jeg i gang med at bruge verden og håndtere den. Derfor siger Heidegger også, at verden giver sig ikke for mennesket som et objekt eller en genstand, men det giver sig som det, man kalder tøj eller grej. Altså, uret er tidstøj, solen er varmetøj, boligen er botøj, altså at tingene giver sig, glasset giver sig ikke som et objekt, det giver sig som et drikketøj for mig. Så den omgang, vi normalt har med verden, der er den udlagt til at være noget tøjagtigt eller noget. Jeg ved ikke, hvad, det er sikkert også den samme endelse på norsk. På tysk er det søjk. Hvor vil jeg hen med det her? Vi skal herover til det vigtige. Men det her, det er en lille mellemregning, som jeg ikke håber er for stor en finansie. Men det er, at jeg i min omgang med verden altid er interesseret. Jeg vil noget. Jeg kender cyklen, fordi jeg vil et sted hen. Jeg kender kaffemaskinen, fordi jeg vil have noget kaffe. Siger Heidegger, hvordan virker forståelsen? Vi har jo hørt, at den virker cirkulær åbenbart mellem del og helhed. Men Heidegger siger, at den foregår altid i tid ved, at jeg laver et udkast i fremtiden. Jeg vil derhen. Jeg vil cykle hen på højskolen. Så bliver jeg kastet tilbage i en nødvendighed. Hvor er den cykel henne? Er der luft i hjulene? Og nuet opstår som den her cirkulering mellem fremtid og fortid, eller mulighed og nødvendighed. Det er noget, han har for Kierkegaard. At nuet ligesom danner sig som en syntese mellem mulighed og nødvendighed. Jeg vil gerne flytte til Palermo, tænker jeg, ikke? Jeg har et projekt, jeg kaster ud. Så bliver det så at kigge, hvornår er det, jeg skal undervise? Kan jeg tage til Palermo? Hvad jeg får der egentlig på min bankkonto? Bliver jeg kastet tilbage i nødvendigheden? Mennesker er hele tiden sådan en form for cirkulering i tid. Derfor, det er også derfor, jeg synes, det er noget drømme, det der med, at man skal leve i nuet. Fordi det, i hvert fald, hvis man accepterer de tanker, så kan man aldrig leve i nuet. Man kan kun være i tiden. Som noget, der kaster ud og svømmes tilbage til en nødvendighed. Det er muligt, at dyr kan være i nuet, men mennesker kan ikke. Nietzsche siger et sted, at jorden er bundet til øjeblikkets pæl. At det står bare og kigger. Det ser ikke ud, som om det har nogle projekter. Og så siger Nietzsche, at mennesket kigger misundeligt derpå. At man kan være misundelig på jorden over, at den ikke har projekter, eller den ikke vil noget. Den står bare der i jorden. Men mennesket er altså noget, der altid foregår i tid. Det der med at leve sig ind i et andet væsen, som de gamle hermeneutikere har sagt, at man skulle leve sig ind i H.C. Andersens væsen for bedre at forstå den grimme ælling, eller hvad det må være. Det siger den tyske filosof Gadamer, så siger han, nej, det er sgu ikke det, man normalt gør. Det er kun, hvis man møder et eller andet, altså hvis man undrer sig. Hvis man tænker, hvad foregik der i den teorist hoved, eller hvordan hænger det her sammen? Men umiddelbart, så er det, jeg er interesseret i, det er for det første ikke meningen med teksten. Og jeg er heller ikke interesseret i den anden bevidsthed. Jeg er faktisk interesseret i sandhed. Jeg læser faktisk Shakespeare's Othello, ikke for at finde ud af, hvad mente Shakespeare egentlig. Men jeg læser Shakespeare's Othello for at finde ud af, hvad er jalousiens væsen.
Ja, for at blive klog på jalousi, ikke for at blive klog på Shakespeare, at vil Garland sige, i hvert fald i første omgang, så kan det godt være, at det hjælper til forståelsen, hvis jeg kender lidt mere til Shakespeare og hans tid. Det andet, han siger, det er, at det, der står, det, der traditionelt har stået i vejen, i den røde, den gamle hermeneutik her, det er, at man har fordomme. Det vil sige, at jeg har tidsbestemte fordomme. For eksempel, når jeg skal forstå Romeo og Julie, så er det et problem, at jeg lever i en tid med skydevåben og biljagter, og en særlig måde, jeg lever efter 70'erne, der er et andet kønsrollemønster, end det var på Shakespeare's tid og sådan noget. Så korrekt forståelse handler om at eliminere fordomme. Altså at få dem ud. At hvis jeg ligesom kunne fjerne mine fordomme og kunne se, hvordan, så kan jeg ligesom se direkte ind i teksten. Så fordommene kommer på grund af, at jeg er en anden end den anden, og at jeg lever i en anden tid. Så korrekt forståelse, det er fordomsfri forståelse. Ja, okay. Så siger Gardner, nej, det er en fordom om fordommene. På to måder. For det første, at fordommene overhovedet skulle kunne elimineres. Altså alle vores snak om, at jeg skal kunne forstå fordomsfrit. Nu skal jeg forstå muslimerne uden fordomme. Og jeg skal til side lægge min kapitalistiske ånd og min kristne sjæl, så kan jeg bedre forstå muslimer. Det er for det første en fordom om fordommene, at de skulle kunne lægges til side. Det andet, som Gardner så siger, det er, at fordommene står ikke i vejen for forståelsen. Fordommene er selve det, jeg skal bruge til at forstå. Jeg må have nogle fordomme, for jeg kan forstå. Hvordan det? Jo, altså når jeg møder Søren Ulrik Thomsens digt, så kaster jeg ud, det var det, vi før kaldte divination. Jeg kaster noget ud, som bliver stykket tilbage mellem del og helhed. Jeg må have, for overhovedet at forstå den ene sætning, så må jeg have en idé om, en gang om dagen er ensomheden så stor. Jeg må allerede have en forestilling om, hvad ensomhed er, ellers så giver det overhovedet ikke mening. Men for at det kan give mening, så har jeg nogle fordomme om ensomhed, som jeg prøver af på digtet, som jeg kaster ud. Som Heidegger vil sige, det starter med det udkast og divination. Så prøver jeg det af, en gang om dagen er ensomheden så stor, man ikke kan gøre noget ved. Og en gang er lykken. Så jeg har også en fordom om lykken også for at forstå det. Det står i det, at man skal bruge noget materiale, som man skal kaste ud, for at man kan forstå. Hvor i den gamle synsmetaforik, der kunne man ligesom stille sig op, og så ville teksten lyse på en med sin mening. Hvor her er jeg nødt til at kaste mening, en mulig mening ind i teksten, for at den kan blive mening. Min analogi vil være, at mennesket er ligesom fluen. Når fluen skal fordøje noget, så brækker den sig ud over det, den skal fordøje. Og så spiser den det fremmede med bræk. Ja. Den spiser altid det fremmede med sit eget bræk. Den kan ikke bare indtage det fremmede. Og den menneskelige forståelsesproces er på samme måde, at det kaster nogle fordomme ud for at kunne fordøje det, og så tage det ind. Så fordommene er ikke muligt at eliminere, og godt for det, fordi vi skal bruge dem til at forstå. Forstår jeg den tanke? Jeg kan ikke forstå mig på den muslim, uden at kaste noget kristen Anders ud over muslimen. Muslimen kan ikke bare give sig fordomsfrit for mig. Okay, det som den gamle hermeneutik handlede om, det var at bringe fortiden ind i nutiden. Hvad består der i den gamle bog? Hvordan kan den blive forstået endnu? Så der var altså tale om, at der er en horisont, der skal bringes ind i en anden horisont. Hvis eliminationen af fordommene er umulig, og fordommene er noget, vi bruger til at forstå med, ja, så må det foregå på en anden måde. Og Gardners billede er det her, at man har en horisont, f.eks. tekstens horisont, og så er der læserens horisont. Når meningen produceres, så er det ikke fordi, at læseren bliver sat ind i teksten.
det er eller ikke teksten, der kommer ind i læseren, men der bliver produceret en tredje horisont et eller andet sted. Det vil sige, at læseren bliver lidt en anden, og teksten giver sig for læseren. Det var det, vi havde herovre med, at når jeg cirkulerer med min forståelse, så bliver jeg også lidt en anden. Hvis jeg skal forstå det med Hans V. Jensen eller H.C. Andersen, så kan det ikke være ved, at deres tekst giver sig fordomsfrit for mig. Og det vil heller ikke være, at den giver sig på samme måde, som den gav sig ind i hovedet på dem selv. Men at der bliver produceret noget tredje, teksten bliver forstået af mig, og jeg bliver lidt en anden. Det kalder Gardner så for en sandhedsendelse, og at forståelsen producerer sig og sådan noget. Men spørgsmålet om, hvad betyder teksten egentlig? Hvad betyder det egentlig, det der står hos Platon? Der må Gardner svare sig, hvad den betyder det, som den formår at frembringe af forståelseshorisonter igennem historien. Altså det, som den virkning, den har på Platons tekst, har virkning, den har på middelalderfilosof, og det har på en renæssancefilosof, og på os i dag. Hvad er meningen egentlig med filmen Titanic? Ja, det er de forståelser, der bliver produceret af den. Så vi kan ikke sige, hvad Titanic betyder i sig selv. Vi kan kun sige, der bliver produceret nogle forståelser i mødet mellem seer og film. Vi siger, at det foregår igennem, at vi har nogle fordomme, som vi kaster ud. Vi har en forforståelse, for eksempel af, hvad betyder ensomhed, hvad betyder lykke, hvad er ægte kærlighed. Det tager jeg med ind i biografen, når jeg ser Titanic. Jeg har en forforståelse af kærlighed, inden de smækker lærredet op. Men, siger Gardner så, den forståelse, hvad kan man sige, er ikke min egen. Fordi den cirkel her, der er mellem fremtid og fortid, den bider sig selv i halen. Så skal jeg prøve, hvordan jeg kan forklare det. Altså, jeg kan ikke læse Karl Marx, som man kunne i for 100 år siden, fordi marxismen har været der. Det vil sige, at Marx' tekst har produceret marxismen. Marxismen har ændret kulturen på en måde, så jeg læser det med marxismen i dag. Eller Gardnermans eksempel er, at jeg kan ikke længere læse Paulus uden at gøre det med Luthers briller. Så teksten har allerede en virkningshistorie, inden den begynder at blive forstået. Det vil sige, at de fordomme, jeg kaster ud, det er ikke min egen. Lige så vel som vi siger, er din forståelse så subjektiv af Titanic, da? Hvis ikke vi har den samme forståelse. Nej, det er ikke engang subjektiv. Fordi du har det fluebræk, du kaster ud over Titanic, det er kulturens kærlighedsforståelse, som der bliver kastet ud. Så det er ikke sådan, at jeg kan sige, ja, nu har jeg lige min lille egen forståelse af Titanic. Så vil Gardner sige, at det var da totalt hyggeligt at tro, at du kan lave din egen fortolkning. Nej, det er kulturen, som forstår igennem dig. Så subjektet for forståelsen er ikke engang mig, men det er snarere hele historien, der forstår. Jeg siger også nogle andre ting, om man har nogle idéer om, at teksten hænger sammen og taler sandt. Det er en betingelse for at forstå. Hvad mener han med det? Han mener, at selvom jeg åbner se og hører, og så står der måske, nu har Frederik Fetterlein været sammen med prinsesse Mary, står så. Så kan jeg jo godt tænke, altså der står se og hør udenpå. Det er nok løgn, det der står indeni. Men vil Gardner sige, før at jeg begynder at sige til mig selv, at det er løgn, når jeg læser Frederik Fetterlein er sammen med prinsesse Mary, så må jeg have den forestilling, at det taler sandt. Hvad betyder det? Det betyder, at jeg må kunne forestille mig, hvordan verden ser ud, hvis det er sandt. At Frederik Fetterlein er kørt hjem i sin fordelede sportsform hjem til et eller andet ud til et sommerhus, hvor prinsesse Mary er kommet ud og sådan noget. Altså, jeg må kunne forestille mig det. Det er en betingelse for, at forståelse kan ske, det er, at man læser det som om det er sandt. Lige meget hvor skeptisk man er. Overfor.
Så det er også noget af det der med, i, hvis spørgsmålet er, hvordan forstår mennesket? Det forstår ved at altid at tro, at det er sandt, det læser, eller i hvert fald gør sig billeder af, hvordan det ville være, hvis det var sandt. At det hænger sammen, at det har fordomme, som det kaster ud. Hvad kaster det ud på? Det kaster det ud på teksten eller på nødvendigheden. Altså vi har et billede af, Guardiola er lettet. Det kaster vi ud på de næste dages hændelser. Nå, han var bare lettet, fordi det viste sig, at han havde kræft, og nu var han helbredt. Eller det kan være, at han var lettet over andre ting. Ikke? Så der er en nødvendighed i verden, som jeg kaster mine hypoteser eller mine fordomme ud på, og som så strider imod eller gør et eller andet. Så det er den der konstante cirkulerende afprøvning med verden, som jeg gør, når jeg kaster mine fordomme ud. Som så danner en form for betydning, hvor vi kommer tættere og tættere på en forståelse mellem mig og Guardiola, eller hvad det nu er. Og så viser det sig med endnu mere helhed, at det er sådan her, det var. Der er de her tre lige vigtige begreber tilbage, så skal nok... så må I spørge mig noget, hvis jeg overhovedet... Jeg har lyst. Nu siger Gardner så, at den virkelige forståelse er først bragt til ende, når man kan gøre det. Altså, at det handler ikke om at se eller indse, hvad teksten betyder, men man har først virkelig forstået teksten, eller hvad det nu er, når man kan gøre det. Hvad mener man med det? Jo, hvis præsten står og prædiker, hvad står der i Matteus evangeliet, så ville det være at sige, hvis han bare stod og sagde, så står der det i Matteus evangeliet, og det, og det, og det, så har han ikke forstået det. Men det, som de jo altid prøver i juleaften, er, at de prøver at applicere det på juleindkøbet i Bilka. Så de prøver faktisk at sige, at Matteus siger noget, eller Lukas siger noget om vores forbrugerisme, eller om vores tid i dag. Så rigtig bibelforståelse, for eksempel, det er at kunne applicere det på vores tid eller på vores liv. Man har ikke forstået, hos Andersen bare fordi man kan gengive det. Forstår I det? Ja. Det kunne være det, han mente. Man kunne også sige, har I set Bas Løgmans Romeo og Julie-film, hvor de kører rundt og skyder og alt det muligt? Ja. Det som Gardner vil sige, det er, at at forstå Shakespeare. I virkeligheden, så har Baz Luhrmann bedre forstået Shakespeare, end dem, der prøver at opsætte det fuldstændig, som det var, og ham, det skal vare 5 timer, og det skal gå rundt i de der kostymer. Fordi de prøver jo at gøre det der gamle med at eliminere de tidsbestemte fordomme. Men det som Gardner siger, det er, at Baz Luhrmann, han har sgu bedre forstået det, fordi han kan bringe Romeo og Julie ind, så han kan få vores hjerter til at ramme. Det er biljagter, det er det, der skal være i en kærlighedshistorie. Og sure mænd, der smider rundt med alt muligt. Sådan er det. Og, så det applikation er, hvad kan man sige, forståelse er først bragt til ende, når det er blevet appliceret. Men man kunne faktisk gå endnu længere endnu og sige, det er først, når jeg selv kan leve det, at jeg har forstået det. Altså, hvad er forståelsen af Titanic? Ja, det er faktisk, når jeg har først forstået Titanic, når jeg lever på en sådan måde, at kærlighed må dø for at være ægte kærlighed. Så har jeg forstået teksten. Eller hvis jeg kan leve. Der er mange også, som kan, hvad kan man sige, filosofen, som kan gengive, ja, nu skal du høre, så siger Kant det og det og det og det, og så siger jeg helt det og det og det, og så sagde Kierkegaard det og det og det. Ja, men når han forstået Kierkegaard, er det ikke netop, at man laver sit liv om? Så altså ikke bare kunne gengive, hvad står der i bøgerne, men at leve det, det ville, hvad kan man sige, kunne være yderligere konsekvens end bare filmatiseringen, der skal bringes ind i lyset, når man faktisk skal leve det. Og forståelsen er, men så siger Gardner, det er erfaring. Og en erfaring er på en måde, den er større end rationaliteten. Jeg kan ikke regne ud, hvordan erfaringen vil foregå, inden den foregår. Jeg kan ikke regne ud, hvad der vil ske med mig, når jeg erfarer. Altså, hvis vi skal blive det her med at gøre, at jeg kan ikke vide, om jeg er mørkeret, før jeg har været ude i mørket.
Jeg kan godt sidde og prøve at regne ud, om jeg må blive mørk i retten. Men jeg er nødt til at træde ud for at vide, hvordan er jeg mørk i retten eller hvad. Og så får jeg en erfaring eller, nå fuh, det var ikke så galt det her, det var bare. Så det ratio betyder, at jeg beregner. Men erfaring kan ikke beregnes. Man kan godt invitere gæster, men man kan ikke vide, om det bliver en god fest. Man kan godt lave bord på at arrangere det, men det forløber. Det menneskelige liv forløber på noget, der er større, end beregningen kan regne ud. Og erfaringen er, det er sådan en ret tysk tanke, at erfaring er nærmest altid en erfaring af tab. At hvad tab er hvad? Jeg taber min horisont. Jeg gør mig erfaringer med muslimen, og dermed taber jeg noget af det gamle Anders Ham. Det er noget, man skal sige, ikke? Så er der jo nogen, der vil sige, at man kan da godt gøre erfaringer, hvor man bliver bekræftet. Kan man ikke gøre erfaring med kærlighed, som ikke er tabserfaring, men som, hvor man vinder noget? Jo, men man taber nogle af sin gamle fordomme om, hvad det var. Erfaring er også noget, der kun kan gøres én gang. Man kan godt gentage oplevelser. Oplevelser forandrer ikke nødvendigvis en, men erfaringen forandrer en. Man bliver en anden. Man kan ikke gå på højskole flere gange første gang. Anden gang bliver en anden. Det kan være, det bliver en anden slags erfaring. Men man kan ikke gentage erfaringen, eller sagt på mere jysk, man er kun jomfru én gang. Altså, det er ikke bare tab af en jomfruinde, det er også tab af en forestilling om, hvad vil det sige at blive ting med en? Eller hvad det nu er. Hvad vil det sige at gå på højskole? Der er en tabserfaring af forestillingerne om højskolen, når man går. Så erfaring er altså, eller forståelse er erfaring, og erfaring er tab og foregår kun én gang, og større end man kan regnes ud.